Nej! Nej! Oh my god! Ha! Du blev flægt! Du blev så flægt, men du skulle have set det. Du skulle have set det. Du blev flægt. Du blev flægt. Du blev flægt. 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 Åh! Åh, det var bare en drøm. Godmorgen, hjem. Har du så godt efter, du blev flægt i går? Du blev sgu da flægt. Du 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 blev sgu da flægt. Læg dig ned, for du bliver flægt. Flægt. Hele verden ved, at du bliver flægt. Flægt. Du vil væk, men det kan du ikke. Det kan jeg aldrig, mand. Det er måske lidt skørt, ja. Men du blev flægt, går du ned på knæ. Jeg er sgu kongen af det her, ja. Du blev flægt, ja, jeg er sgu da mega god. Oh yeah, du fucking god. For du blev flægt, græn nu med, hvis du synes, at du blev mega flægt. Og det gør jeg. Du blev flægt, kæft, blev du flægt. Og du blev så flægt. Det krævede egentlig ikke en skid. Hold da væk, du vil blive flægt. Du blev flægt, kæft, blev du flægt. Kæft, blev du flægt, du blev flægt. Hold nu op, hvor blev du flægt. Og det var sgu ikke kægt. Jeg putte dig i en sæk. Og ja, jeg smed dig væk. Hvor du bliver sur, du bliver mad, når jeg flækker dig. Din bakke, den er så stejl, godt det ikke er mig. I det du ser mig, vil du altid lægge dig. For ja, jeg flækker dig. Jeg vil altid flække dig. Ups, jeg flækkede dig igen. Flækkede dig så hårdt. Så hårdt du røg ned. Oh baby, baby. Du blev flægt, du blev flægt. Dine skills er blevet væk. Du blev flægt, du blev flægt. Løb nu væk og gem dig i en hæk. Vi blev så flægt. Det var så fucking sørgeligt, at vi blev så flægt, så flægt. Tusind tak for at I så med i vores nye musikvideo. Get flægt! Get flægt! Det her, det er Vium, han kommer fra Gamehuset. Og det her, det er Alexander fra Alexander Husen. Det var fandme flot, tak Vium. Vium, han kommer fra Gamehuset. Og Gamehuset er det her sted, hvor de sidder livestreamer. De er live 24/7. 12 timer i døgnet, cirka gamer de, så det er jo bare fedt. De har også en YouTube-kanal, hvor de engang imellem lægger nogle sjove sketches ud, så det er også bare mega fedt. Og Husum laver jo alt på YouTube, lige fra sjove prank-videoer til alt muligt gaming og til Ask Me, sketches og musikvideoer. Jamen det var super fedt, håber I nåede videoen, og ja. Husk at subscribe på Gamehuset. Husk at subscribe på Alexander Hus. Og så kan I købe de her Get Flagged T-shirts. Get Flagged! Med link i videoen. Get Flagged, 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 Get Flagged. Du kan købe dem ned i beskrivelsen. Og der linker vi også til Gamehusets Twitch-kanal, Facebook, YouTube, og selvfølgelig også til Husums, alt hans good stuff. Så spæg. Spæg. Vi vil sige tusind tak, hvis I er med. Hej. Hej.